Jeg elsker min have. Og selvom den ikke er ret stor, cirka 500 kvadratmeter, så er familien næsten selvforsynende. Og lige nu, i slutningen af september måned, er der masser af hindbær. Men der er også meget andet. Og i min have, der gror tingene lidt vildt. Så for eksempel er det de her blomsterkarse. De er rigtig dekorative til at putte på salaten. Og de smager godt. De smager ligesom karse. Man kan bare spise dem. Jeg har også mange andre spiselige blomster. Herover der er der rapacintagetes. Og her er der rød syre. De passer rigtig godt til mange desserter. Helt syrlige. Og det her, det er sødskærm. Men det smager af lakrids. Og langs med græsset, der har jeg jobbet hele vejen. Det er nemt, når de har givet jordbær. Foråret og sommeren, så bliver det bare slået ned med plæneklipper. Og så kan man være heldig, at de giver en gang til, som her i september måned. Det er jo fantastisk. Det her, det er fennikel. Og der har man jo både spist rod og blade og de her fine blomster, der smager af lakrids. Og nu er mine druer på min sydmur snart modne. Og inde i mit lille bitte drivhus står chilierne. Den grøntsag, der giver allermest i min have lige nu, det er squashen.